Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Nino Kuni 2, som altså må gerne efterlade et like og en kommentar og dele den her serie med jeres venner. Og så må jeg svare mig på dagens dumme spørgsmål, som er: har I nogensinde ødelagt nogle af jeres ting ved at spille cola eller sodavand ud over det? Fordi jeg hældte lige op, og jeg var lige ved at smadre mine ting, fordi jeg lige kom til at daske til det hele med min hånd, så det var super fint. Lad os hoppe til ind i spillet. Vi render rundt her, og jeg skal lige se her på kortet, fordi det ser ud som om, vi skal derop. Så der er ikke så langt igen. Vi var heroppe og kigge på nogle drager og sådan noget her. Hvad delen er det der egentlig? Nå, vi prøver at smutte herop. Jeg stoppede med at optage sidste gang, fordi at Lasse Vestergaard kom på besøg. Ham kender I nok godt fra YouTube. Vi havde nogle ting, vi lige skulle fikse og sådan noget. Så sådan er det. Så vi kan få dem her ned hurtigt. Jeg kan virkelig godt lide combat-systemet. Vi har jo de der Higgledees med nu. De står og chiller derovre. Kan vi aktivere jer? Ja, det kan vi godt. Okay. Jeg glæder mig til at se, hvad den første sådan hovedmission eller store mission er, vi skal ud på. Og om vi skal hen til en eller anden sådan en hovedby, sådan et eller andet by, og om de viser os det der med at bygge snart eller sådan noget. Men vi er stadig meget, meget tidligt i spillet. Hvad er vi der? 4 guilders. Hvad i alverden er guilders? Er det penge? Det kunne meget godt være, at det var penge. Lad os lige tage noget goo ud. Goo. Okay, der er 4 styks. De er level 5. Okay. Wow. Okay. Hvorfor var det så godt? Var det et eller andet helt specielt, eller hvad? Så stop med det der. Okay. Sådan. Og en level 5 due også. Sådan. Stille og roligt. Okay. Vi kan klare nogen, der er sådan okay mange, meget levels. På vores eget level i hvert fald. Og folk, der også er en del højere level. Det kan jeg faktisk godt lide, fordi ofte i sådan nogle spil, så skal man have grindet, til man sådan er samme level. Og hvis man ikke gør det, så er man i problemer. Men det virker ikke, som om det er sådan det store problem her. Okay, han spurgte om hans ører var virkelig, men det er de. Fedt. Der er ikke nogen, mennesker, der har ører der, hvor han kommer fra. Fedt nok. Det tænker jeg heller ikke, der var. Jeg har en masse flere her. Okay, dude. Seriøst, slap lige af, ikke? Et level up, simpelthen. Okay, så er Higgledisen så der. Okay, så når der kommer det her, så er de klar til at give den gas. Der, de havde en skat her. Fedt. Hvad fik jeg? En Punishing Wizard's Wound. Okay, så vi har fået en masse nyt gear, faktisk. Det kan være, jeg skulle tjekke op på det, egentlig. Jeg skal lige gå ind i vores menu og tjekke, hvad vi har fået her. Equipment and Skills. Magic Wound har han. Så har han fået en Punishing Magic Wound. Slight Boost Critical Damage. Hvad i alverden kan den? Hvad er det der minus, det der? Hvordan kan jeg se det? Det er, den er kun 15 i den der, det der mærkelige ikon, som jeg ikke helt ved, hvad gør. Hvad har du her? Et sygt broadsword. Den tager vi lige i stedet for. Hvad har du ellers? Rat Slicer. Ser ikke ud som, vi ellers har noget, der er sådan super, super vildt. Men vi kan selvfølgelig tage et med lige meget værd. Ej, vi kører bare med det her. Smutter vi videre. Level 5 Hamster Banger. Okay. Og så springer vi over. Hvad med dig? Level 5, dude. Jeg er glad for, at det loader så hurtigt. Det loader sindssygt hurtigt. Dude. Læg dig ned. I må skrive ned i kommentarfeltet, hvor mange japanske rollespil I egentlig har spillet sådan generelt. Jeg har spillet sygt meget sådan japanske rollespil, dengang jeg var lille. Men så var der sådan en lang periode i mit liv, hvor jeg ikke sådan rigtig synes, det var fedt at spille. Han er level 10. Kan vi tage ham? Han er level 10. Skal vi prøve? Vi prøver lige. Det går fedt, hvis vi kunne tage ham ud. Jeg håber ikke, jeg får tæsk nu. Det går vildt, hvis jeg får tæsk. Der er mange af dem. Okay. Men der er en masse, der er level 3 og sådan noget. Okay, kan vi få dem væk hurtigt? Den der... Sådan. Okay, jeg skal måske lige aktivere Higgledisen, tænker jeg. Så de kan stå og hjælpe lidt. Det gør vi lige. Jeg har heller ikke sådan super meget liv, egentlig. Det kan være, at jeg skulle...
gå ind i min menu og så få noget mere liv. Jeg tror lige, at jeg tager noget range attack her. Jeg har ikke lyst til at få alt for meget til. Okay, han ligger ned. Sådan. Okay, det gik meget godt. Åh, der er en skat der. Og basic wizard wear. Jeg har faktisk ikke tjekket det rigtigt. Jeg har ikke tjekket mit gear. Så lad os lige gå ind igen og lige tjekke mig op på gear her. Lad os gå til siden. Old cloak. Hvad har vi ellers? Basic. Oh, den er faktisk bedre end den, jeg har. Den tager vi lige på. Har vi fået noget andet? Overhovedet ikke. Vi har intet fået. Helt fint. Og her har vi vores spells. Okay, så vi kan sikkert få flere bedre spells. Hvad har han? Okay, vi har faktisk fået nogle ting, vi slet ikke har kigget på. Han har ikke noget på, men hvorfor kan han ikke tage den her på, eller hvad? Eller, vi prøver lige at kigge. Vi har intet. Okay, fint. Små tilbage igen. Nej, men det jeg snakker om før, det er, at jeg har faktisk spillet rigtig meget japansk rollespil, dengang jeg var lille. Og så blev jeg lidt træt af at spille dem. Jeg var super fan af... Ja, selvfølgelig, jamen, det er egentlig løjt. Ja, så, hvis man tænker Pokémon som et japansk rollespil, så har jeg selvfølgelig spillet meget af det. Men da jeg var lille, der spillede jeg meget... Spillede jeg rigtig meget Final Fantasy 9. Final Fantasy 9 er mit yndlings Final Fantasy-spil. Og jeg har spillet... Jeg har prøvet at spille alle Final Fantasy-spillene. Jeg mangler faktisk at spille 12'eren. Men jeg har ikke... Og så er jeg sådan... Jeg har spillet 10'eren sådan 2 eller 3 gange uden at gennemføre det, fordi jeg er en kæmpe torsk. Og det skal jeg stadig have gennemført. Men jeg spillede 9'eren rigtig, rigtig meget. Det er et af mine sådan, favoritspil nogensinde. I kan gå tilbage og se sådan Lasse Vestergaard og så mig sådan top 10 spil nogensinde. Og der er der sådan en video, hvor vi snakker om... den video snakker om Final Fantasy 10, eller 9 hedder det. Og det spiller meget, og så efter det, så synes jeg, at Final Fantasy 10 blev sådan lidt nederen. Og så fik jeg ikke rigtig spillet det siden. Vi kom til Cloud Coil Canyon. Og det er den her... Vi bliver nødt til at komme igennem den her kløft, ikke? For at nå kongens krypte, ikke? Mm. Ja, og det er ikke den eneste udfordring, vi kommer til at møde her. Kongens krypte er på den anden ende af Cloud Coil kløft. Og på en ø, som er nær hjertelandene eller heartlandene. Så vi er nødt til også at finde en båd, hva'? Ja, det er jeg bange for. Men det kan vi bekymre os om bagefter. Lige nu, der bliver vi nødt til at prøve at komme igennem den her kløft. Okay. Traversing Cloud Coil Canyon. Fuld liv. Yes, jeg vil gerne lige gennem noget progress. Men ja, så spillede jeg Final Fantasy 9, og det, jeg elsker det spil, fordi det har så god historie. Figurerne er fantastiske. Zidane, som er hovedfiguren, er sådan en sindssygt god, dejlig, sådan happy-go-lucky-figur, som er glad hele vejen igennem spillet. Undtagen lige hen mod slutningen, hvor der er en rigtig stærk scene, som jeg er virkelig glad for. Og vi kan teleporte hertil. Fedt. Jeg skal lige have skruet lidt ned for mine ørebøffer. De er alt for høje tit. Og nu kan jeg travel hertil. Det er super nice. En munchie nut. Der er også en keys heroppe. Hvad kan vi... der er langt ned her. Halløjsovs. Er det sådan en drageskelet, eller hvad i alverden er det for et dyr, der er sådan... Det kan være, vi kommer til at kæmpe mod en eller anden boss på et tidspunkt. Hej. 300 guilders. Okay, så guildersne. Tænk det nok. Men det er simpelthen pengene i spillet. Hvad vil ham her? Hello there. Hej. Nå, I ser ikke ud som om, at I... Eller I ligner ikke skypirater. Og takket være lovet. Eller... Mange tager... Eller heldigvis. Er I interesseret i at købe noget måske? Måske en lille smule urter? Jeg har en masse urter i. Hvad laver en butik eller en gut hele vejen herud? Nå, det er faktisk en god historie. Du ser, jeg boede faktisk i Ding Dong Dell, men der var en lille smule politiske problemer, og nu bestemmer musene der. Og jeg kan ikke lide, hvordan tingene ser ud til at være på vej, så jeg smuttede, mens jeg kunne. Så du er fra Ding Dong Dell, siger du? Hey. Ja, det er jeg. Bare vent et sekund. Nå, Kong Evan, du er i live! Alle sammen på Leafbook sagde, at du er blevet dræbt. Nå, så jeg tænkte bare, at rygterne var sande. Nej, faktisk ikke. Jeg overlevede, men bare lige præcis. Hvad i alverden er Leafbook? Er det en anden slags magi eller et eller andet? Jeg er bange for, at jeg ikke ved overhovedet, hvad det er. Har du aldrig hørt om Leafbook? Det er det bedste sted i verden for at lytte til nyheder og rygter fra hele verden. Jeg tror, det er ligesom Facebook.
Og det værktøj, du skal bruge for at koble op på Leafbook, er en meget vild teknologi, som er lavet af troldmændene over ved Broadleaf Incorporated. Eller det er så et firma. Undskyld. Undskyld, jeg griner af det her. Og du bliver nødt til at tilgive mig. Men jeg har ikke, det er en gammel vane. Så der er et slags værktøj, som du kan bruge til at få den sidste information fra hele verden. Det lyder ret brugbart. Har du nogle af de her ting til salg? Og hvor meget spørger du, eller hvor meget koster det? Åh, det koster kun... Er det 10.000 eller... Er 10.000 guilders? What, har vi overhovedet det? Selvom jeg selvfølgelig kunne... Eller jeg kan godt se, at jeg har været igennem en masse hårde prøver lige for øjeblikket. Så det kan være, at jeg skulle give dig en discount. Okay, spillet crashede lige. Jeg stopper lige. 2 sekunder. Okay, velkommen tilbage. Jeg havde lige lidt problemer, så vi kører videre. Nå, det ser ud som om, I har været igennem nogle rimelig voldelige ting. Så jeg vil egentlig gerne give jer en god discount, bare for at gøre jer glad igen. Lad os se. Nå, jeg kan tænke på, at jeg... Men jeg kan ikke lade jer få den sidste for absolut ingenting. Derfor er jeg blevet... Og jeg kan fortælle jer, at det kommer til at blive et rigtig handy stykke værktøj. Men det er det mindste, jeg kan gøre, at give jer en rabat under de her omstændigheder. Virkelig, er du sikker? Jeg har aldrig været mere sikker på nogen ting i mit liv. Jeg er så glad for, at jeg kan hjælpe jer. Leafbook. Eller gav han mig den gratis, så alligevel. Tusind mange tak. Jeg skal nok passe ekstra godt på den. Det lover jeg jer. Det er jeg sikker på, du vil. Og jeg vil gerne prøve at... Og hvis du nogensinde har lyst til at genbetale betale mig tilbage, så kan du bare købe et par ting eller to på et tidspunkt. Okay, tak skal du have, fyr. Så jeg... Så det er en ting, hvor vi kan få informationer. Okay, hovedmenuen. Yes. Vi får også pop-ups, når der kommer nogle nye menuer. Okay. Hvad står der her? New post available, L3. Så det er simpelthen menuen. Hvad har vi her? Okay, der får vi sikkert alle mulige fusion... okay. Ej, hvor sjovt lavet. Så her står der, at der er et kup mod Ding Dong Dell, og så kan man se, hvem der skriver. Ej, hvor sjovt. Og Hansel, det er forfærdeligt. Den store... Okay, alt muligt grineren. Okay, og du kan få en fiskesandwich. Okay, en helt ny verden i Leafbook. Så det er den her verdens Facebook. Det er altså sjovt lavet. Hvad sælger du egentlig? Okay, han sælger mad og... Hvad er det? Sleepergården? Vent, vent. Jeg tror faktisk, vi er blevet til at købe nogle af de her ting. Stores Magic. Magi giver den, og hvad giver den? Ved du hvad, vi køber lige et par Sleepergårdens. Vi har 600 G. Eller ikke G, men penge. Hvad har vi ellers? 6 sensor. Den giver magi, og hvad gør den? Nå, den genopliver over folk. Okay, så vi har købt nogle ting. Fint nok. Hej, hej. Farvel med dig, fyr. Nå, lad os komme videre, så vi kan købe på samme hand. Ham kommer vi nok til at møde flere gange, kunne jeg forestille mig. En munchy nut. Okay. Hej. Okay, kampen startede bare. Okay, det er fordi, I er sikkert inde i sådan et område. Det havde jeg ikke lige fanget. Jeg tror, jeg skal lade være med at angribe så meget med ham her, så tæt på. Jeg tror, han er sådan lidt mere en magiker, ham her. Nå, det går alligevel. Så slemmer de slet ikke. Aha. Så skal jeg bare lige huske, at når jeg kan se dem, så er det fordi, jeg kan angribe dem. Okay. Okay. Det kunne være, at man skulle skifte lidt til Roland i stedet for. Level up. Haps, haps, haps. Hvad så, fyr? Nå, men det der var med... Hvad hedder det? Freeze Guard Cloak. Okay. Nå, men det der var med japanske rollespil, det var... Jeg kom ikke rigtig til at spille dem så meget, fordi... Det var som om, de blev mindre populære op i midten af 2000'erne. Oh, Roland Kick. Hvad i alverden er det? Hvad er det? Det er en... En trækløver. Som kun vokser her i Cloud Coil kløft. Og den spinner rundt, kan du se. Så men det kan faktisk give en lille smule vind. Nå, det er egentlig ikke rigtig tid nok til, at du kan lære mig om planter. Men jeg har set dem i mine bøger før. Jeg tror, man kan hoppe på dem sikkert. Undskyld. Vi bliver nødt til at komme afsted.
Jeg har lidt på fornemmelse, at man kan hoppe på dem. Eller så lærer vi en magi senere, så vi kan hoppe på dem. Det tror jeg. Jeg tror, vi lærer et eller andet, hvor vi kan få dem til at gå helt amok. Levelede vi op lige før? Ja, det tror jeg, vi gjorde, faktisk. Og den der plante stod bare og stenede. Nå, men det ser ud som, altså det var som om i midten af 2000'erne, så blev japanske rollespil ikke sådan super populære. Og det er også meget fordi Final Fantasy-spillene, de var inde i en periode, hvor de var super gode. Jeg kan huske, jeg købte en PlayStation 3 bare for at spille Final Fantasy 13. Og så endte det med at blive udgivet til Xbox 360 også, og alt sådan noget. Og så endte det bare generelt med, at det ikke er et særligt godt spil, synes jeg. Og hold da op. Utrolig udsigt, siger de. Ja, det er det i hvert fald. Kan vi bare hoppe ned herinde? Det kan vi vel godt. Ja, det kunne vi også godt. Vi må nok hellere tage nogle af alle de her ting, hver gang vi ser dem. Jeg forestiller mig, at vi skal bruge dem senere i spillet. Hvad sker der herovre? Er det en boss? Level 5 Chopper? Okay. Jeg skal prøve at kæmpe mod ham. Okay, er Sapwing. Og vi er level 6, ikke? Jo. Okay. Det kunne være, at jeg skulle huske knapperne. Det kommer til at blive bedre i løbet af spillet. Okay. Han har lidt mere liv, men det er ikke sådan super slemt, er den der? Okay, fedt. Det var godt, jeg lige dodgede der. Det var faktisk ikke engang, fordi jeg tænker, at han ville ramme mig. Og han har ret meget liv, ham der. Er det her bedre mod ham? Nej, jeg tror bare, at det er ild, der er bedst mod ham lige nu. Okay, han var ikke så svær, så længe man tanker ham på den rigtige måde. Fedt nok. Obtain Sturdy Bone. Nå, men Final Fantasy 13 var ikke et særligt godt spil, synes jeg. Det var sådan super lineært, og historien var ikke til at følge med i. I må gerne skrive, hvis jeg spillede det nede i kommentarfeltet, men jeg synes ikke, det var særlig godt i forhold til i hvert fald 9'eren og 10'eren. Og ja, så stoppede jeg sådan lidt med at spille dem, fordi det var lidt dårligt. Og så til gengæld, så skete der så det, at så kom Ni No Kuni 1. Og så blev jeg fuldstændig hooked af Final Fantasy, eller ikke Final Fantasy, men japanske rollespil igen. Og det er bare generelt et sindssygt godt spil. Så hvis I har en PlayStation 3, så kom tilbage og spille det. Jeg håber lidt på, at det bliver genudgivet på et tidspunkt til PC, forhåbentlig. PC og PlayStation 4. Jeg gad godt at have det på PC, sådan på Steam eller sådan noget, fordi det er et spil, der tager lang tid at gennemføre, så det kunne være fedt at have sådan en save på PC, som man hele tiden vidste, at man kunne gå tilbage til, og ikke ville blive ødelagt nogensinde. Sådan lidt ligesom, når man har gennemført et spil, som er sindssygt langt, ligesom Skyrim eller sådan noget, så ved man bare, jamen, jeg kan gå tilbage og spille det senere. Det er sådan stille og roligt. Det gad jeg godt, at man kunne med Ni No Kuni 1. Så og det sjove er, jeg kan huske, at jeg har søgt det på folk, der har lavet Let's Plays, og jeg kan huske, at PewDiePie, alle mennesker, har sådan lavet 3 afsnit af Ni No Kuni 1, og så stoppede han med at lave det, fordi han tænkte, okay, det bliver for langt, det her spil. Og det første Ni No Kuni er faktisk sindssygt svært. Skal vi overhovedet herhen? Hvorfor er der det? Wow, okay, ham der. Jeg skulle lige til at sige, hvad det er, den lader op til. Jeg skulle... Jeg ved, hvorfor er det crits, når der kommer gul. De det er en ikke hurtige. Wow. Hvad kan den der? Det er en isgud. Nullified. Okay, skal jeg bruge magi mod den? Ja, okay. Det skal jeg. Jeg skal bruge range angreb mod dem der. Ah, okay, fedt nok. Godt lige, når de sådan mixer det op. Sådan. Okay. Sejr. Det er meget godt lige at møde dem, før at der kommer en eller anden bossfight, eller et eller andet sindssygt, hvor man bare skal kæmpe mod dem. Og der er en til af dem her. Jeg er næsten sikker på, at vi vil lære en eller anden spil, eller et eller andet, der får dem der til at gøre sådan, man kan hoppe på dem, eller gøre et eller andet specielt. Kan vi hoppe over her? Okay. Kan vi nok stadigvæk godt? Ja, det kan vi godt. Hop ret højt. Det er det, hvor skypiraterne træner. Nå. Er der skypirater her, eller er det bare andre sex sådan noget? Hvad laver du, fyr? Stop. 88 damage. Okay, der var en eller anden der gjorde næs. Okay. Skal lige se, om vi kan sapvinge ham. Jeg tror, jeg skulle sætte de der hikkeldis til at angribe lidt i stedet for det her.
Og nu stoppede den igen. Det er jeg virkelig ked af. Jeg tror, jeg bliver nødt til at genstarte eller et eller andet. Okay, så prøver vi igen. Nu håber jeg, det virker. Jeps. Jeg tror, jeg fik klaret den her kamp sådan stille og roligt. Der er en kiste herovre, vi lige skal se på. En pistol. Dangerous Blunderblast. Lad os lige få skiftet den. Med det samme. Det er den forkerte gut, vi kigger på her. Åh. Oh. Der var en sidearm. Den gør væsentligt mere skade. Det er sjovt, man kan se, der er sådan en stjerne nede i bunden. Og det er ud af 5, så jeg tror, man kan opgradere sine våben. Så det kan være, at man skal bruge med trænerne til det. Det kunne jeg i hvert fald, det kunne jeg godt forestille mig, det var tilfældet. Ups. Haps. Hvad var det? Swirly apple. Okay. Og så kan vi teleportere os hertil, eller hvad? Nice. Kan vi lige få fuld liv? Kan vi godt. Yes, jeg vil gerne lige dele. Eller gemme noget progress. Jeg vil ikke dele noget progress. Okay. Cloud Coil Canyon. Og klokken er... klokken er ret. Det er totalt. Den er totalt. Nej. Der er ikke nogen vej op. Men vi bliver nødt til at komme derop. Hikkel, hikkel, hikkel. Men hvad er der? Hikkel, hikkel, pikkel de. Jeg tror, han vil have, at vi følger efter. Ja, og det ser ud som om, han mener det ret seriøst. Så vi må nok hellere tage med og se, hvad det er, han vil vise os. Hej, fyr. Hvad du kan, og hvad du vil vise os. Jeg tager lige tingene på vejen. Jeg gætter på, at nu lærer vi, hvordan vi kan manipulere den der blomst der. Har jeg ret i det? Der er et eller andet her. Aha, er der noget der? Så det er jo det her, han vil gerne have, at vi hjælper hans ven. Var du fanget det hul, lille ven? Hikkeli, hikkeli, puh. Hikkeli. Er det til mig? Moldy old twig. Okay. Hvad var det, den gav dig? Det var en pind. tillykke. Hikkeli. Det ser ud som om, der er noget andet, han gerne vil vise os. Hikkeli, whoosh. Det var... Wow. Whipper up spell. Okay. Skete der lige noget? Ja, jeg har den her følelse. Det ser ud som om, han gav mig en ny færdighed. Eller en ny magi. Okay, nu tror jeg, vi lærer det. Har det. Okay, du kan bruge magi på den plante. Ja, lad os give det et forsøg. Okay. Så vi har simpelthen fået en ny Higgledy. Sådan en lille grøn medhjælper. Har det. Okay, og de kan så gøre det der. Aha. Higgledy. Gosh. Wow, de der Higgledys har virkelig talent. Nå, så den lille gut kan kontrollere vinden, hva'? Det ser ud som, at vi måske kan bruge den her til noget nu, den her plante. Ja. Okay. Sådan virker det. Så lige før vi skulle gå tilbage, lige tjekke, hvad der er. Ghostproof shoes. Okay, så har vi fået nogle sko. Det kan vi godt bruge. Men det, kunne vi sådan teleporte os tilbage? Local teleport. Vent lidt. Belly Ridge Bluff er ved Sidewinder Gorge. Skal vi ikke lige gøre det? Jeg tror, det... Så kan vi teleportere os der tilbage, og så kan vi komme tilbage herop, og så kan vi lige se, om der var noget derop, hvor at vi i starten kunne se noget. Nu er jeg helt forvirret over, hvor vi er. Var det ikke lidt efter ham her, at der var sådan en plante? Det tror jeg. Vi prøver lige at skynde os derop. Hey! Og nu de der respawnet. Ew. Kan jeg lige forbi dem? Ninja. Okay. De fangede os alligevel. Jeg skynder sig at dræbe dem. Okay, de der, de fik super test der. Jeg tror, det gule er crit. Er der flere? Og det ser ud som, min body marker fikser det. Sådan, er den grønne hækket de med? Det er den vist. Nå, han, okay. Der var måske en tilbage. Skal lige se, om der ikke er et eller andet fedt. Kan vi læse rundt om dem her? Det kan vi nok heller ikke. Okay. Lad os bare tage dem ud, så. Jeg tror, ja, det er lige her. Fedt. Skal jeg lige se, om vi får noget vildt ud af det her?
Hvad var det? Basic Wither Wear. Nå, men det har vi allerede fået. Victory! En hardy heat. Okay. Okay, skal vi se, hvad der sker? Hvorfor kommer der så mange frem? Vi har kun én, ikke? Jeg tror kun, det er én dude, vi har med os. Okay, hvad har vi heroppe? Og level 19 og alt muligt. Okay. What? Her skal vi overhovedet ikke hen. Jamen, det var da en ærgerlig oplevelse. Okay, okay. Så laver vi lokal teleport og smutter tæt på Bellyridge Bluff. Ja, lad os gøre det. Nå, jamen så må vi komme tilbage der til senere. Sindssygt. Så er de bare level 20. Okay, slap af, fyre. Så, jeg vil jeg ikke lege med. Nå, men så lad os se, om vi kan komme... okay, vi kan, så kan vi flyve derop selvfølgelig. Fedt. Ja, tak skal du have. Fedt, hvad har vi her? Jeg har en... Jeg kan ikke se nogen skypirater. Det kan være, vi har været heldige, siger vores lille helt. Hvad så, Evan? Kan du give den gas her? De der små nogle, de er ret hurtige. Okay. Stop. Har jeg sådan noget blowback, eller... Nå, den flyver bare væk med vilje. Kan jeg få den? Sådan. Okay, vi har... Hvor er vores grønne hikkel? Er han med i kamp overhovedet? Det ser ikke sådan ud. Faktisk. Ja, vi smutter videre. Det kan være, at vi møder nogle skykaptajner lige om lidt. Level 3 sapwing. Der er flere dudes her. Jamen, dem tager vi lige ud. Okay, det går ikke så godt, det der. Var det et level, jeg fik igen? Ja, jeg tror, jeg fik et level. Jeg skal lige komme over til det her hikkeldis. Jeg tror godt, vi kan bruge nogle... granater, skulle jeg sige. En kanon til at hjælpe os her. 182 i skade. Han gik der fuldstændig amok. Jeg tror altså, vores body marker derovre gør væsentligt mere skade tæt på. Det kan være, jeg skulle prøve at skifte til ham igen. Hvad har vi hernede? Vi har en masse ressourcer. Haps. Det kommer til at tage noget tid, før vi finder de der skypirater, tror jeg. Eller også er vi okay tæt på, måske? Det kan være, vi skal derinde i det der tårn. Halløj? Det minder sådan lidt om noget af det, jeg så i USA. De der kæmpe kløfter. Det er ret fedt. Hvad laver de derovre? Dem skal jeg ikke lege med. Eller hvad? Okay. Hvad er level af? Level 3 og sådan noget? Hallo, mand. Jeg er level 7. I kan ikke gøre mig noget. Hvad har vi herude? Nice, woolly apple. Jeg glæder mig til at se, hvad de gør. Jeg samler det bare op. Okay, de er lidt højere level, dem der. Ham der, han fik totalt test. Så vi kan få den der flyvende dame væk her. Okay, det gik meget, meget hurtigt, det der. Jeg skulle ellers lige til at aktivere min hikkeldis, men det hjalp overhovedet ikke. De kunne ikke noget. Hej. Tager vi det lige med os. Gør vi det lige. Det var noget te, jeg fik der. Jeg ved, om det giver liv. Okay, vi skal ovenpå for at komme over. Har det. Jeg gør vi det lige i stedet for så. Whoops. Så sap wings. Er der sådan en propel op? Eller skal vi... Vent lidt, skal vi myrde dem derovre for at komme? Måske kan vi hoppe herop. Det kunne vi også godt. Fedt. Jeg var sådan lige, hvor delen skal jeg nu? Jeg kan da ikke sidde fast her. Okay, så skal vi også op. Det er så koldt. Nå, det var vandet, der var koldt. Jeg tænkte lige, hvad delen var det. Okay, jeg tror, vi stopper lige foran ham her, duden. Tusind tak, fordi jeg sidder med. Efter at like og en kommentar, svar mig på dagens spørgsmål nede i kommentarfeltet. Og så ses vi i næste afsnit, hvor vi forhåbentlig møder nogle skypirater. Vi ses. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du gerne vil hænge ud med mig, kan du da lige trykke på abonner-knappen, ikke? Og så har der også lige et link til min Instagram-profil og sådan nogle andre videoer. Så tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.